Er det så den, hvor han rammer krydset rent faktisk, eller bare tilnærmelsesvis i nærheden af den? Eller det synes jeg godt nok, det er tæt på os. Eller er det bare mig? Den kommer lige over hovedet. Gentag, Christian. Teknik-idéer i styrer. Vi er Christian. Er der ikke navn på den? Husk, der står familienavn på den. Der står familienavn på den! Det er vinderpatruljen, det her. Stop det. Det er røde.